Nå, velkommen til den her video. Nu er Ellie og Rosa kommet. Og nu skal vi se, hvad Rosa siger til, at Holly går og siger hej. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Ja, så må vi se, hvad hun siger. Hun kan godt se, at det er dig, Holly. Det er simpelthen så sødt. Hvad hedder du? Hedder du Ellie? Det er hendes begejstring. Nå, hvad fik du spillet med morfar, Holly? Det kan jeg ikke huske. Hvad? Nej, Thomas, nu får du hende ikke til at skrive. Nej. Morfar, siger Ellie. Morfar, hvad siger du til morfar? Vil du op til morfar? Nå, hvad spillede I? Vi har spillet Teamwork Puzzles. Oh. Det er en hobby, hvor vi skulle hjælpe hinanden. Vi skulle bære hinanden og kaste hinanden og træde på nogle knapper og komme igennem nogle baner. Det var rigtig sjovt. Ej, det lyder godt. Nu skal du altså skalle brun svæv. Ja. Nu har vi ventet længe. Ham op, må jeg se, om hun smiler til dig, Holly? Jeg elsker bare Holly. Ja, det gør hun. Hvad siger jeg så? Må jeg se? Wow, den er lækker, hva? Ej, kan du høre Majs fu? Hvad er det? Kan du høre Majs fu? Skal vi have fuglen? Hvordan skal vi skære den ud? Skal have mange gode bidder, ikke? Holly, kan du lige få Rosa til at smile? Kan du smile til lille Holly? Hun kigger på kagen. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ved du hvad, Rosa? Jeg tror altså, du er for lille til at spise kage. Jeg tror, du er for... Smiler du til Holly? Ej! Nå. Jamen dog. Ej, det ser meget godt ud, ikke? Du har bakket sådan en lækker kage. Der er godt nok meget sukker på. Ja, det er der. Nå, det er sådan helt som karamel-agtigt, ikke? Jo. Hvis man bare lader den vente lang tid nok, ja. Så bliver den rigtig lækker, ikke? Hvad skal jeg sige, for hun gider kigge? Jamen, hun kigger kun på morfar i Rosa. Hvad er det, du siger, jeg skal sige? Prøv lige igen. Bu-bu-chi, skal du sige, mor, så kigger hun, okay. Hvis du kigger bukser. Bu-bu-bu-bu-bu-chi. Bu-bu-chi. Tallerkener. Prøv lige at gå hen og sige hej til Rosa. Jeg skal altså se, hvor hun siger. Hun plejer nogle gange at græde, når Thomas siger hej. Ja. Skal du have kage? Jeg tror altså, jeg har godt kage. Ja, du tror også, hun skal. Det. Skal du have kage? Ej, er du ved at få en tæ? Ej, hvor sød, synes jeg. Ellie, hun står sådan her, synes. Er du ved at få en tæ? Mm. Hvor står hun her? Hvad er det, der smager så godt? Må hun godt få et stykke kage, Simone? Ej, jeg tror også, det er de der Oreo-chokolade, synes hun får en tæ. Hun har altså fået 2-3, ja. Man synes, de er ret bløde inde i det her. Hvad? Det er der chokolade. Ej, hun tager bidder. Jeg prøver at vise Stine, hvordan hun spiser. Mor. Har du bidder? Spiser du med tænderne? Har du set kæmpe? Har du set kæmpe? Har du set kæmpe? Har du set kæmpe? Det håber jeg, at hun gør. Er det godt med os? Og du træt bidder. Skal jeg give dig en kage, Holly? Jeg har en strømpe på skulderen, men det måske være hende. Har jeg? Nej! Det vidste jeg da ikke! Ej, Maria, det er efter, du har... Jeg har sgu da ikke suttet tæer. Jeg har møsset babyen. Du her, Ellie. Nej, det vil du også have et stykke kage med masser af kage til mig? Ja, med masser af kage, siger Stine. Hun er... Ellie, vil du have en lille en? Ej, du tog det bedste stykke. Må du Ellie vil have sådan en lille en? Nej, nej, Stine, siger hun. Nå, man skulle male.
Skal vi sende en til mor? Hun sagde, nej, nej, Stine. Jeg ved ikke, jeg synes, det var lidt af kassur, var det hårde side, det bare, så du ikke... Vil du smage? Ej, hvem skal mere have? Jeg skal bære med, ja, tak nu det. Den er også god. Tak. Bare et lille stykke til mig. Jeg er ikke godt af det, men nu deler vi brunsvigeren, Stine. Nu deler jeg den ikke alene med Thomas, som er af Sofia. Det er nok meget godt. Hvad siger hun? Jeg kan faktisk godt lide kanten. Det sætter sig stille. Rigtig sidder jeg. Ja. Du har da fået en baby, Thomas. Hvad siger hun? Hvor er Baba henne? Der er Baba, skal jeg Ej, altså, der er altså noget galt med det hjørne, altså gør det godt. Ellie? Ellie, se hvad Nadia har i håret, Ellie. Jeg ser sygt rosa fængt, chok, da den flyver. Jeg ser, den flyver bare. Jeg ser måske, men jeg gider ikke at sende den. Nå, Sofia, Holly, hvad laver I? Jeg kommer med kød. Ej, hvordan har jeg lavet blomsterkranse? Holly, jeg lige noget, det man gjorde. Det er noget, hun har set dem på TikTok. Ja, må jeg se, Holly? Hvordan gør man? Det her, det er bare en blomst, jeg gemmer. Okay, skal jeg lige vise det? Ja. Okay, så man skal bruge sådan to blomster til at starte den op. Så det, man gør, er, man har sådan selve blomsten her. Man vender den på hovedet. Her ved stilken her. Ja. Så laver man sådan et hul her. Ej, okay, den knækker lige, okay. Vi tager lige den her. Så det, man gør, det er, at man sådan laver et slags... Jeg zoomer altså lige ind på dig, Sofia. Ja, okay, undskyld, men hænder... Vi hen. Mine hænder, det er sådan lidt beskidt, okay, men? Ja. Så det, man gør, den skal være meget længere, den her, men nu har jeg bare taget en. Så laver man sådan... Hold, jeg tror, du skal vise det. Jeg kan ikke finde noget af det lort lige nu. Ej, må jeg se. Okay, så man, forklar lige, Holly. Så vender den jo på hovedet, og så når du har vendt den på hovedet, så laver du sådan et hul herop. Og så tager du den anden blomst i enden, og så putter du den... Nede ved stilken, der putter du den igennem. Så det er de to stilker, du sætter sammen? Ja, og så når den er kommet igennem på den, så tager jeg så fat i den, og så hiver den op. Ja, og så når man skal lukke den igen, så skal man bare lave et større hul, som du ved. Her, der har vi fået den igennem, ikke? Ja. Og så når man skal lukke den igen, så laver man sådan bare et større hul, end når man skal putte stilken i. Så derfor så putter du den ind her. Okay, det er svært at forklare. De er godt nok flotte. Okay, nu viser jeg det lige, okay? Normalt, der plejer man at putte de her to ind, sådan. Så har vi et hul her, og så putter man den anden der. Men for, når man skal lukke dem, så har man et hul herover. Ja, det er lige meget hvorhen, men så har man et hul her, og så putter man selve den her ind i hullet. Okay. Det var da meget hyggeligt. Jeg tror også i gamle dage, man lavede sådan nogle blomsterkranse. Ej, hvad er I smukke. Jeg mangler stadig en. Ja, du mangler lidt mere, Holly, før din er klar. Skal jeg så lukke for dig, eller kan du være? Jeg tror, at det kan. Det er bare så dejligt, at det er ved at blive sommer. Så jeg kan lave en bærmøl. Ja, selvfølgelig. Det er sikkert ikke så nok. Hvor er den, Sofia? Så er det altså ved at være... Hvor er det også kommet mælkebøtter? Ja, vi skal snart slå græs. Åh, hvor er den der? Så er det altså ved at være sommer, Sofia. Nu. Sofia glæder sig til, det bliver så varmt. Okay, jeg kigger. Ja, jeg synes, det var flot. Hvordan går det? Holly, er du ved at få lavet en? Ej, lad os lige prøve at få den med Carla. Carla, du har fået en smuk blomsterkrans på dig. Nå. Carla. Jeg nutter, du så nutter, du i. Ej, den er så fin, Sofia. Jeg ved ikke, om du kan passe den. Det vil jeg da gerne. Briller af. Blomsterpige. Yeah. Du er blevet ret god til det, Sofia. Nå, optager du. Ja. Nå, er det svært? Driller lidt, Holly? Oh. Skal der en til, eller skal der ikke? Der skal ikke en til. Var det svært at lave blomsterkransen, Holly? Og hvordan går det altid i skolen, Holly? Går det ikke godt? Ej, okay, det kan jeg også. Jeg tager lige en til. Tag lige en blomst. Eller synes du, det er svært?
Er du glad for at gå i skole, Holly? Ja. Ja? Skal du finde nogle andre blomster, Sofia? Hvad sagde du, Holly? Jeg sagde bare lige, for sådan, jeg tror, det var sådan 10 minutter siden, og så brækkede jeg om lige herover. Brækkede du om på foden? Fordi Mads, vi Ej, det ser altså flot ud med det lange hår her. Ej, Sofia, du må lige samle den igen. Jamen, nu knækker den. Åh, det er svært. Nå, hvad siger du? Så var det, hvis du slog med den der frisbee, og så kom vi til at skyde den derop. Men så var det, at vi larmede sådan en bold. Og så skulle Sofia kaste, og hun sad noget, og jeg stod derovre. På flisen derovre. Og så var det, at jeg lige skulle se på min telefon, og så gør jeg sådan her. Og så lige du må ikke ringe i den. Du må ikke ringe i den. Hvad sagde Holly? Og så skulle jeg kigge på lidt på min telefon, så skulle jeg lige gøre sådan her. Fordi at jeg skulle kigge samtidig, og så jeg bolden var lige ved at komme. Så gjorde jeg sådan her, og så ramte jeg den ikke sådan røglig over mig. Og så inden jeg kiggede, så ville jeg prøve at gå lidt tilbage. Og så rammer jeg den, men så i det jeg falder tilbage, så gør jeg sådan her, så jeg, min fod den rører sådan her, og jeg falder ned på jorden. Ej, håber du er okay. Kan du gå på den? Ja. Nå, det var godt. Men jeg ved, I skal se hjemme med Holly. Klokken er snart 6:30 om aftenen. Så tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej!